navnet på Frederikssundsmotorvejen i retning mod Motorring 3. Her er der sket et uheld, og de to højrespor er blevet spadet. Det er altså lige efter, at man kommer ud fra Motorring 4 og kører i retning mod Motorring 3 og Ejby opkørslen, da de to højrespor er blevet spadet af et uheld, og politi og brand er på stedet. Så skal vi også lige ned på Sydmotorvejen i nordgående retning. Der er der som tidligere nævnt et vejarbejde kort før 33 Lellinge, og det trækker noget kø, der så småt begynder at nærme sig de 2-3 km længde. Det skulle gå meget langsomt fremad ud af køen frem til 33 Lellinge, så du skal altså være opmærksom på Sydmotorvejen i nordgående retning. Barrow her med Julia Walks to Take Me Home. Kirkeminister Bertel Haarder lagde i maj måned 2005 op til at etablere et centralkontor, hvor folk uden for folkekirken kunne registrere fødsler og dødsfald. Baggrunden, det var en sag om et ungt baptistpar fra Amager ved København, der nægtede at lade deres nyfødte søn registrere på det lokale kirkekontor. Men ifølge reglerne så kunne kordrengen ikke registrere barnets fødsel uden en fødselsanmeldelse, og dermed så kunne barnet heller ikke få en fødselsattest. Men da forældrene i overensstemmelse med deres tro jo altså nægtede at have noget med folkekirken at gøre, så blev de meldt til politiet af kordrenene ved Sundby Kirke. Sagen fik jo så altså Bertel Haarder til at foreslå, at der blev oprettet et centralkontor til at registrere fødsler og dødsfald for folk uden for folkekirken. Et sted i Danmark, der fungerede den her model allerede og havde gjort det siden Sønderjyllands genforening med Danmark. I Sønderjylland der tog man på kommunekontoret efter tysk praksis sig af registrering af fødsler og død, og denne model beholdt sønderjyderne efter genforeningen. Spørgsmål. Hvornår fandt den sted? Altså den der genforening. Hvornår blev vi genforenet med vores sønderjyske venner? Var det i år 1900? Var det i 1910? Eller var det først i 1920? Tænk over det, mens vi hører lidt fra året, hvor Bertel måtte skære igennem.